Så kom vi sørme ind i bilen, vi kom ud på vejen, vi er stadig på Mallorca, det er 18 grader, vi er ultimo november, og her der har vi Anders Berner på topfart. Jeg får også lov til både at dytte og køre bilen lidt senere, men nu interviewer jeg Anders, og vi taler lidt om bilen. Velkommen til, Anders. Jo tak, og det er den bil, der hedder en Skoda Kodiaq. Det er på en måde en afløser til den bil, der hedder Yeti. Ja. Og Yeti, det var jo lillebroren, eller Skoda-varianten af VW Tiguan, og uden det skal blive for forvirrende. Det her, det er en bil, som Skoda lægger oven på programmet. Det vil sige, at det kommer også til at have en Yeti, altså en lille SUV-bil. Nu får de altså en stor SUV-bil, og den er faktisk større end en Tiguan. Det er den. Den er 20 cm større end Tiguan. Og det giver plads til en tredje sæderække, således at man kan være 7 mennesker i bilen. Eller 5 mennesker og 720 liter bagage, hvilket er en hel del. Det er dobbelt så meget, som en VW Golf for eksempel har i bagagerummet. Ja. Yes. Sæderække nummer 2 kan justeres individuelt, så dem, der sidder på tredje sæderække, kan få mere eller mindre benplads. Det er ganske smart. Ja. Man har lavet et flot infotainment, elektronisk system, hvorfra du blandt andet kan tjekke bilens status. Du kan finde retur til den, hvis du er i en trafikeret eller ukendt by. Meget kedeligt. Men skærmen er stor og flot, og den er relativt intuitiv at betjene, og øvrigt så kan du betjene den med håndfaktor, hvis du har lyst til det. Altså du kan simpelthen kommunikere med den med fingrene. Og vigtigt, at den responderer hurtigt. Der er ikke noget værre end at sidde og skulle taste ind og vente på et langsomt system. Nej. Og så har den jo en interiør, som man vil kalde det på fransk, som er lidt mere opklaret, end jeg er vant til at opleve fra Skodas side. Fordi jeg kan huske, at jeg så Superb sidst, som kom som på 2 år siden. Ja, men altså den kom frem på 2 år siden, hvor jeg var en anelse skuffet over, at Skoda ikke havde flyttet sig lidt for det der lidt for enkle, men velfungerende design med 2 urskiver inden instrumentbordet og lidt en plastikørken. Og det her, det vil jeg faktisk ikke kalde nu, det er jo en toponel, det er ikke en plastikørken, du har blandt andet det her træagtige look her, og den ser sgu egentlig meget godt ud. Hvis man gjorde sådan her og proppede en hvilken som helst, ikke så bilkyndig person ind i den, så tror jeg, at det var meget få, der ville gætte, at det var en Skoda. Ja, så skal man kende Skodas logotyper og sådan noget, ikke? Ja. Font. Ja, gør man jo ikke nødvendigvis. Nej, og så vil jeg sige, så er den i tilgift. Meget kompetent. Ja, den er, hvis man går... Lydsvag. Ja. Prismæssigt er den... Og klassisk velkørende, altså det er en høj bil. Jeg elsker at sidde højt, når jeg kører bil. Dels fordi jeg synes, jeg får et bedre overblik, og jeg føler mig mere sikker. Jeg ved ikke, om man er mere sikker, men jeg føler mig rigtig godt til plads i den her bil. Ja. Den kommer til Danmark i april. Det gør den. Ja. Og vores gæt er, at den ender på omkring. Den skal være lidt dyrere end Superb, så vi siger 340.000 kr. Det vil sige lidt billigere end en Skoda. Det lyder lidt billigere end en VW Tiguan. Ja, den kommer med 5 forskellige motorer. Det var, jeg skal lige kigge i mine noter. 2 dieselmotorer, 3 benziner fra 1,4 til 2,0 liter. Og med hestekræfter i spændet 125-180. Vi kører i topmodellen, der har en 2,0 liters TSI benzinmotor med 4-hjulstræk og 180 hestekræfter. 4-hjulstræk. Det er en ny variant i Skoda på Skoda. 2 liter og 180 hestekræfter. Tidligere 1,8 liter og 180 hestekræfter. Nu har man altså valgt at gå lidt op i motorstørrelse. Og hvorfor har man det, vil du tro? Jamen, personligt så tror jeg, det handler om, at man vil effektivisere motorprogrammet lidt. Og så er der bare noget med, at motorer på 2 liter og 4 cylinder, de har en teoretisk bedre mulighed for at køre langt på literen. Og det er rigtig godt i hybriddrift, og vi ved jo, at den kommer som hybrid på et tidspunkt. Jeg har gjort det ikke, men det ved jeg nu. Det lyder da spændende. Og så en 4-hjulstræk. Det behøver en SUV jo ikke have, fordi der er ikke så mange af os, der rent faktisk bor ude på en pløjemark og har brug for 4-hjulstræk der. Og slet ikke i Danmark. Og slet ikke i Danmark, nej. Nu kørte jeg af for tidligt. Ja, det gjorde du sådan med også. Nå, jamen så kan vi jo bare ævle lidt mere. Nej, jeg tror faktisk, vi har været godt omkring det hele. Jeg synes, det er en overraskende lækker bil, og ganske kort så kom Skoda jo oprindeligt fra Tjekkiet, og det her hylder man i lygter, hvor man har draget en parallel til gammel tjekkisk glaskunst, glasdesign, hvorfor man har gjort noget ekstra ud af lygterne. Ret beset der betyder det egentlig, at du får nogle ret så funky og frække LED-baglygter og lidt skarpere fronter på forlygterne. Sådan kan man også storytelle sig ud af, ja,
en fortid, som har lagt op til mange vittigheder. Det skal vi ikke komme ind på nu. Anders, jeg synes, at du er god til at fortælle og gøre mig klogere på den her bil, og vi har udgjort en flot fejlkørende due. Nu skal vi finde tilbage til hotel. Det er det, vi skal. Så synes du, jeg skal lave en uvinding? Det er det, jeg gør. Det er godt. Tak, fordi tak for det. Ja, hej. Jeg skal have første hjælp, så virker det i 13 år. Nå, der røg vi også på gulvet. Nå. Ja, jeg ved det godt. Ja. Det går ikke så godt her i den malokinske trafik, men pas på Anders og jeg, vi er nye i trafikken. Nu kan du fortælle mig, hvornår det bliver grønt, for jeg kan ikke se det. Nej. Komfort og fra... Den er komfortabel, den er rummelig. Den er til at betale. Den minder meget om en folkevogn, og det er jo også sådan, det skal være. Ja. Og ja, den er faktisk super komfortabel. Så holder de andre for os. Ja, det er den. Og støjsvag, synes jeg også. Støjsvag. Ja. Tak for, at I så med.